Vi har altid haft det særlige, et særligt forhold til indianerne, og det har været bundet op i vores barndomserindringer fra cowboyfilm, bøger, tegneserier og tegnefilm, legetøj. De her brave indianere, de brave krigere til hest i prærien med flotte fjerdragter og som bor i tipier. Men hvordan er levende indianere i dag? Hvordan har de det? Og eksisterer de stadigvæk? Eksisterer deres gamle kulturer og sprog og samfundsformer stadigvæk? Har de nogensinde været ligesom de fantasier, som vi har forestillet os? Svaret er selvfølgelig meget kompliceret. De har haft en storhedstid, man blev nedkæmpet og fordrevet af militær overmagt og aggressive mennesker, som stjal deres land og ressourcer fra dem. De blev gjort til undermennesker, reduceret i antal på grund af sygdom og efterladt i armod. I dag er indianerkrigerne et overstået kapitel, men de har stadigvæk en kamp. De har nemlig de menneskelige omkostninger som en del af deres daglige kamp. Og det er en kamp mod fattigdom, mod manglende uddannelse, mod alkoholismen, mod sygdom. Et problem med selvværd, selvforståelse og ikke mindst selvbestemmelse. Og forholdet til de hvide er meget ambivalent. Også fordi, at de hvides fordomme og stereotyper konfronterer dem hver dag. Der er også de griske og selvoptagede forretningsmænd, der kommer ind i områderne. Der er uansvarlige lokalpolitikere og politiet, som ikke tager sig alvorligt af sagen. Indianerne har derfor en dyb mistro til os og med gode grunde. Min forelæsning den er baseret på feltarbejde ved forskellige stammer i USA og Canada i forbindelse med en bog, jeg ved at skrive om deres forhold i dag. Og jeg vil gerne analysere i denne forelæsning en anden form for kamp end den militære kamp, nemlig en kulturel kamp i forbindelse med den berømte høvding Seattles tale om indianernes skæbne og de hvides misbrug af naturen. Men vi vil først starte med en filosofisk problemstilling, en filosofisk position, som kaldes primitivisme. En position, som hævder, at den bedste menneskelige tilværelse enten fandtes i urtiden eller findes i naturen. Og det vil sige, at naturen har normativ betydning. Og der er to typer. Den ene er kronologisk primitivisme, som hævder, at den bedste menneskelige tilværelse findes i urtiden. Og det er forskellige, hvilken former for tidsberegning man bruger. Og det er lidt kompliceret, jeg vil ikke komme ind på de forskellige typer her. Men den anden hovedtype, det er kulturelle primitivismen, som hævder, at den bedste menneskelige tilværelse findes hos nutidige stammesamfund, fordi de har et særligt forhold til naturen, som kan kendetegnes ved at være naturlig. Og det vil sige, at de opfylder de romantiske opfattelser, som vi andre har af naturen og af naturfolk. Og det er en holdning, der udbredes og vedligeholdes af forfattere og kunstnere og medierne. Men også af nogle særlige grupper, for eksempel New Age og nyåndelighedens, det jeg kalder indianisme, deres opfattelse af indianerne, som er tæt på naturen og især mod jord, som har med frugtbarhed at gøre og lever i harmoni med naturen. Og man forsøger også at efterligne og efterleve deres levevis, for eksempel ved at dyrke shamanismen eller åndemaneri, også hos de hvide. Men indianerne er meget utilfreds med denne form for interesse, fordi de betragter det som en falsk interesse, og de er især optaget af, at det er en kommercialisering af deres åndelige værdier. Og på et tidspunkt, nemlig i 1993, der havde Lakota-stammen udstedt en kriserklæring mod de såkaldte nye shamaner, eller plastic shamans, som de også kalder det. Der er også mange hjemmesider, man kan finde rundt omkring på internettet, som er meget kritisk over for denne interesse. Der er for eksempel den nederst til højre, som drejer sig om New Age Frauds and Plastic Shamans, altså de er folk, som ikke er rigtige shamaner.
Men der er en anden form for primitivismen, som er en mere negativ form, baseret på den videnskabelige racismen, som var fremherskende i slutningen af 1800-tallet. Og det drejer sig om, at folk gik rundt og målte kraniestørrelsen på forskellige stammer, fordi det gav et billede af deres mentale kapacitet. Og deres mentale kapacitet kunne så placeres i en racistisk hierarkisk skala, og det er klart, at hvide europæere står øverst på skalaen. Så derfor kunne man med velberoget hu dræbe indianeren for at frelse mennesket. Og det vil sige militærnederlag, sygdom, folkedrab, aggressiv missionsvirksomhed, tvangsskoling, økonomisk og ressourcemæssig svindel, men også en kulturel hegemoni, altså hvor den hvide vestens kultur er den dominerende, men også en del fejlfortolkninger af indianske kulturer, og forsøg på at overtage deres kultur. Og det har ført til fænomenet, der kaldes the white man's Indian, altså hvor det er en indianer, som slet ikke eksisterer, bortset fra vores egen fantasiverden. Og som vittighedstegningen til højre viser, indianerne er moderne menneske i USA, og er ovenikøbet en statsborger, amerikansk statsborger, og vil gerne i dialog med andre amerikanere på lige fod, men blev simpelthen fastholdt i den her meget primitivistiske opfattelse af dem. Der er en antropolog, som hedder Gerald Sider fra USA, som siger, at siden Columbus har europæerne været drevet af en mærkelig blanding af dominans, trang, selvindbildning og selvbedrag i forhold til indianerne. Og det er så endt med, at vi efterplapper vores egne fantasier om indianerne. Og det er udtryk for en fundamental modsætning imellem behovet for at fremstille andre folk som radikalt anderledes, og på grund af denne anderledeshed at inkorporere, dominere og i visse tilfælde udrydde dem. Jeg skal snakke om to stammer i dag. Den ene kaldes Suquamish, den anden Duwamish, og de er i delstaten Washington og bor omkring storbyen Seattle. De tilhører den meget smukke såkaldt nordvestkystkultur, som er særligt kendetegnet ved deres smuk træsnitskunst. De bor i træhuse osv. De har et meget hierarkisk samfund, som jeg kommer til om lidt. Og I kan se, at Southern Coast Salish, som det drejer sig om, det er, hvor Duwamish og Suquamish bor. Seattle er en moderne by, som I sikkert kender. Der er ca. 600.000 mennesker, og det er meget svært at være en indianerreservat i nærheden af så stor en by. Det, som er sagen her i dag, det er den såkaldte Høvding Seattles tale. Og der er kommet mange bøger om det, blandt andet også i dansk oversættelse. Seattles tale findes i mange oversættelser rundt omkring i verden. Den til venstre er Lips, er den mest kendte version af talen, den til højre, er den for nylig opdaget ældre version af talen, oversat til dansk ved Vagn Mundby. Det er den smukkeste tale om det smukkeste, vi har, var underskriften. Og det har spillet en vigtig rolle i 70'ernes selvforståelse. Der er en religiøs leder, Bruce Kent, som kaldte det for det femte evangelium. Det er indgået i en uddannelsespakke i FN-sammenhæng om miljøet i 76, der er udtalt i oversættelser. Den er brugt og omtalt i radio- og fjernsynsudsendelser, og i Danmark har vi haft selveste Richard Chamberlain, som læste det op ved Rebildfesten i 1990 i dansk fjernsyn. Det var også fremstillet eller udstillet i World's Fair i 74 i Washington, og i mange filmatiseringer, papsange og hvad ved jeg. Den skulle angiveligt være holdt i 1855 for præsident Franklin Pierce ved underskrivelsen af Point Elliot-traktaten. Og det skulle være afslutning på Indianerkrigene. Og den er kendt for følgende formuleringer. Hvorledes kan man købe eller sælge himlen og jordens varme? Tanken er også fremmed.
Hvis vi ikke ejer luftens friskhed og vandets klitren, hvorledes kan de så købe dem? Vi er en del af jorden, og jorden er en del af os. Vi ved, at jorden ikke tilhører mennesket. Mennesket tilhører jorden. Det ved vi. Alt er forbundet, ligesom blodet forener familien. Alt er forbundet. Men hvem var Høvding Seattle? Han levede fra 1780 til 1866. Hans fader var Suquamish, og moren var Duwamish. Han var en stor mand, han var en imponerende mand, og en rig mand i 1833. Han konverterede i 1847 til katolicismen. Det var selvfølgelig et stort slag til traditionalisterne i området, og blev meget aktiv i forsøg på at konvertere resten af stammen til katolicismen. Han var også en vigtig mellemmand i forhold til de hvide, og var meget aktiv i at hjælpe forskellige forretningsmænd i området. Og han var den første til at underskrive Point Elliot-traktaten i 1855, men han sikrede ikke territorium til alle, og det førte til yderligere krig. På det tidspunkt var det en guvernør, som skulle tage ud og sikre, at indianerne ville være medgørlige i forhold til en lov, som i 1850, som hedder Oregon Donation Land Act, hvor de hvide kunne komme ind og tage det jord, som de gerne ville have. Og han skulle sikre, at indianerne gik med på det. Men han var selv af den opfattelse, han hedder Isaac Stevens, han var af den opfattelse, at de stod i vejen for civilisation og fremskridt, og at de selv var ligeglade om deres skæbne. Suquamish er en godkendt stamme i dag, men ikke Duwamish, netop på grund af Seattles fejl dengang. De taler et sprog, der kaldes sydkyst-salish-familie, og det sprog, så ved sproget hedder Lusotsit. Suquamish betyder det klare saltvandssted, som var navnet på hovedlandsbyen. Og Duwamish betyder folket indenfor, det vil sige indenfor bugten omkring Seattle-området. Og de var oprindeligt 12.000 mennesker, men blev reduceret på grund af sygdom i 1850'erne til 5.000 mennesker. De delte samme territorium og levede af fiskeri, jagt og planteføde, og var typisk nordvestkystkultur med sætertræshuse og træsnitskunst. Høvding Seattle boede i et kæmpe stort hus, som kaldes Old Man House. Og den er, som I kan se, 274 meter lang, og der var 40 lejligheder i den, under ledelse af store mand. De måtte blive tvangsforflyttet, fordi amerikanerne mente, at de spildte deres tid i det der store hus. De var der næsten altid, og de tog ikke ud på arbejde, og det var ikke særlig arbejde som i det hele taget, så den blev brændt ned på et tidspunkt. Deres klassesamfund var inddelt i tre klasser, nemlig eliten og lavklassen og slaver. Og eliten bestod af store mænd, som var højborne og rig, og som skulle holde de store fester, som, eller ceremonier og fester, som kaldes potlatch. Og det er fester, hvor de bortgiver mange gaver og masser af penge, for at vise, hvor store de er. Og det blev som oftest de her fester blev som oftest afholdt i forbindelse med vigtige overgangsperioder i storfamiliens eller stormandsfamiliens liv. For eksempel bryllupper, og når pigerne bliver kvinder, og mænd, og drengene bliver mænd. En familie bestod af en mand og en eller flere koner og børn. Og en husholdning bestod af flere familier, så de boede tæt sammen. De havde store ceremonier ved de her overgangsperioder. De skulle også tilegne sig skytsånder for at sikre velstand og lykke resten af livet. De havde åndemaner og hemmelige broderskaber, som man kunne indvies i, og store fælles årlige ceremonier. Men der var også andre religioner, der var blandt andet Indian Shaker Church, som blev etableret af John Slocum i 1892, som var angiveligt døde og vendt tilbage fra himlen, og kom med et stort budskab om frelse og fred, og hans kone Mary indledte med åndebesættelse, som er en del af kirkens virksomhed.
Der er også en siden 1960'erne har der været en fornyet interesse i åndekanoer, og det er tidligere, hvor åndemanerne de tog til de dødes verden for at redde en syges sjæl og bringe den tilbage til landsbyen. I dag er Suquamish en godkendt stamme. De består af 950 medlemmer. Duwamish er ikke godkendt, som sagt. Tre timer før Bill Clinton gik af som præsident, havde han godkendt dem. Og tre dage senere kom Bush ind og ophævede Clintons godkendelse. Så hvor kommer Høvding Seattles tale fra? Det viser sig, at teksten kommer ikke fra Seattle. Det kommer nemlig fra en universitetsprofessor, som hedder Ted Perry, og er specialist i medievidenskab ved University of Texas. Han skrev den, teksten skulle ligne en indianertale. Han byggede det på en tekst, som var tilgængelig, og det var skrevet til en miljøfilm, som blev produceret af Southern Baptist Convention, altså Baptistkirken i Sydstaterne, som hedder Home og blev vist i 1972. Og i filmen omtales den som Seattles tale, og det er for at gøre den mere autentisk. Perrys oplæg var baseret på, indirekte på, en avisartikel, som blev skrevet i 1887 af lægen Henry Smith. Og det vil sige, at den var skrevet 32 år efter Point Elliott-traktatens underskrivelse. Desuden var Smith ikke til stede ved Point Elliott-traktatens underskrivelse, og han kunne heller ikke Seattles sprog, så det er et spørgsmål om, hvor meget vi skal stole på kilden. Og talen blev ifølge Smith afholdt to år før traktatunderskrivelsen ved ankomsten af Isaac Stevens. Og den er en dyster gotisk beretning om indianerne, der måtte bøje sig for amerikanernes manifest destiny. Og det vil sige, at de måtte give sig for amerikanernes bibelske ret til at herske over naturen og dyrene og primitive mennesker. Som han sagde, det her det er den rigtige tale. Det var, han sagde i 1855, som jeg fandt i National Anthropological Archives. Han kom med et hvidt flag og tilbød det på egne og andre høvdinges vegne og sagde, ved dette bliver vi nu venner og sætter alle dårlige følelser til side, hvis vi nogensinde har haft sådanne. Vi er amerikanernes venner. Alle indianere er enige om det. Vi opfatter dig som vores fader. Vi vil aldrig ændre holdning, siden du er kommet, har vi haft samme holdning. Nu vel. Nu skal du sende dette, vort hjertes papir, underskrifterne, til den store høvding. Jeg har ikke mere at sige. Og det var faktisk hans tale. Der var overhovedet ikke noget om miljø eller noget som helst. Men har man lært noget af det med den tekst- og kildekritik, som er blevet ført i forskning? Nej, det har man faktisk ikke. Det har forskere naturligvis, men der er mange andre, som er sådan set ligeglade. Der er blandt andet en New Age-gruppe, som kaldes Universal Pantheist Society, som siger, at det er et resultat af 100 års tekstudvikling. På samme måde som Bibelen har teksten udviklet sig. Og i dette tilfælde er der tale om en central tekst i miljøforkæmpernes selvforståelse. Man har brug for urtidige, vise miljøikoner, som for eksempel Seattle. Og et citat fra deres hjemmeside, talen er ikke historisk korrekt, men den er aldeles heller ikke et falsom. Og så må man overveje, hvad det betyder. Så problemstillingen er, kan vi komme hinsides primitivismen? Her har vi en bog af nogle forskere, der har forsøgt at finde ud af, om det kunne lade sig gøre at komme videre fra primitivismens bånd. Det er et problem, som gælder alle oprindelige folk, og mange akademikere fra de oprindelige folk er meget optaget af problemstillingen. Problemet med primitivismen er, at det gavner rådløse, utilfredse vesterlændinge, som higer efter åndelighed. Det bruges også som led i samfundskritik, som er en
en gammel mekanisme i europæisk tankegang. Men det udelukker også de indfødte fra selvbestemmelse og selvforståelse. Det er ikke deres selvforståelse, der bliver fremlagt. Det er vestens opfattelser af dem, der bliver fremlagt. Det er en socialpsykologisk mekanisme, som er enormt kraftig og som dårligt lader sig udrydde. Men spørgsmålet er, hvorfor skal evige sandheder hvile på historiske forfalskninger? Tak skal I have.